den viden, vi har, er vigtig at bringe ind i netop folkemødeformatet. Rikke Fagerholt, videns- og udviklingskonsulent i Fonden Gaia. Fonden Gaia deltager på folkemødet i år for at få skabt oplysning på området, det vil sige området med vold i nære relationer, og også for at få skabt et politisk fokus. Fordi det er en af de helt store traumekilder, vi har i Danmark, og det vil sige, at det er kilde til meget ubalance i samfundet. På folkemødet i år håber vi på at kunne skabe netop opmærksomhed på de 2 debatter, vi har med. Vi håber også på gode møder med vores samarbejdsparter. Vi ses i Velfærdsteltet torsdag kl. 15 og fredag kl. 17, også i Velfærdsteltet.